Kan god lyd, fin design og komfort pakkes ned i en god pris? Det tager vi et kig på her. Velkommen til mobil.nu. Skullcandy har efterhånden 13 år på banen med at producere kvalitetsheadset, og det er ikke en undtagelse i de her Skullcandy Grind. Vi synes, der er rigtig, rigtig god bund i lyden, samtidig med, at den er klar og nuanceret. Og faktisk, så selvom det ikke står nogen steder, så føler vi lidt, at der er en form for støjreduktion. Man bliver i hvert fald ikke så forstyrret af den ydre støj. Du kan vælge at bruge Bluetooth, men hvis din enhed ikke har Bluetooth, så kan du også smække ledningen i, som følger med. De her headphones er meget, meget behagelige at have på, så komforten er helt i top. Selv hvis du bruger briller, så er de behagelige på, fordi de ikke går op og generer der, hvor dine briller sidder omkring ørerne. Materialet er lavet af plastik, og selvom det er lavet af plastik, er det faktisk meget bløde, og du kan have dem på i meget, meget lang tid, uden at det generer. Jeg prøvede at have mine på i 2 timer, og det var ikke noget problem. Der var ikke noget med at ømme ører og alle de der ting, som man tit oplever med sådan nogle headset. Hvis jeg skal komme med noget kritik af dem her, så er det, at de ikke kan folde sammen. Og det betyder lidt, når det er, at du skal have dem med i din taske eller et eller andet, så føles det bare lidt bedre, når du kan folde dem sammen på en smart lille måde. Og så det andet er, at lyden slipper lidt ud, så hvis du tager meget metro og tog og sådan noget, så er det nok ikke i stille kupéen, du skal sidde. Fordi alle vil kunne komme til at høre stort set, hvad det er, du hører. Så det er noget, man skal tage med i sine overvejelser, hvis man gerne vil købe det her Skullcandy Grind headset. For at konkludere, så er det bestemt pengene værd. Prisen på de her headset er 699, og vi synes, at det er rigtig, rigtig godt givet ud. Hvis du ikke behøver Bluetooth, eller ikke har lyst til at bruge Bluetooth, så kan du komme ned på en pris, der hedder 399, som er et rigtig, rigtig godt køb. Du kan også læse vores anmeldelse inde på mobil.nu, hvor du også finder andre test og guides. Jeg håber, I kunne lide den her video, og hvis I kunne, så må I selvfølgelig gerne give den et thumbs up. Og så abonner på vores YouTube-kanal, hvis du godt vil se flere videoer af den her slags. Og som sagt, så hop ind på vores hjemmeside mobil.nu, der finder du en hel masse andre spændende ting. Tak fordi I kiggede med. Vi ses.